Det er igen blevet tid til at runde en af. Det må vi jo kende, at det er blevet tid til, ikke? Medmindre der er sket noget fuldstændig vanvittigt. Altså, just in lige her. Just in, at Liverpool har lukket den her slabrosejler, hvad fanden han hedder. Jeg kan ikke sige det. Det finder vi ud af. Men altså, den bliver lige lukket det sekund, ikke? Så det here we go. Det går jo hurtigt, jo. Altså, det gør det jo. Altså, Arsenal, Liverpool og så videre. Det er no joke i år på transfermarkedet. Jeg skal lige have min håndgivet, derfor de rejser mig op, ikke? Det er no joke. Det er no joke. Så vi springer bare ud i det. Hvad sker der dog? Hvad så, Beppe? Ikke 4 minutter siden, ikke? Breaking, Dominik Slobosli. Fuck, man. Shit, man. Jeg ved ikke, hvad man siger. Jeg har brug for nogen, der hører. Jeg har brug for nogen, der siger det. Jeg ved, at han er for Ungarn, ikke? Tjubic. Slobosli. Et eller andet deromkring. Jeg har brug for nogen, der hører. Jeg har brug for nogen kommentator at udtale det, ikke? Men ja. Here we go, ikke? Det er confirmed, Liverpool har triggered release-klausulen, ikke? Og det var noget med den udløb, det var noget med, at i morgen, hvis den ikke blev triggered nu, så er det først i januar, at man kunne trigger den, så det var noget med det, ikke? Personal dreams agree, bop, ikke? Så vi kører, lad os lige tage ham op, vi bliver nødt til at tage ham op, fordi at se på det, ikke? 70 millioner, så det er jo mere end meget, jo, ikke? Det er jo mere end meget, men her er vi i hvert fald Liverpool. Okay, Dominik Hyggetrøj, 22 år, bliver 23 i år, Ungarn, ikke? Spillet i Salzburg og Leipzig, det har vi lige en kommentar til, ikke? Og han er angreb, attack i midfield, okay. Det har vi lige en kommentar til, det kan I se er her. Det er det er noget af det klammeste i fodbold, fordi det er jo franchisen Red Bull, ikke? Altså skifter man fra den ene til den anden, der ved, det er rigtig ulækkert, ikke? Men så spiller lidt i Salzburg, og skifter man til Leipzig bagefter, fordi Leipzig har et højere niveau end Salzburg. Det er rigtig, rigtig, rigtig ulækkert, at på den måde, at der er flere klubber, der har den samme ejer, ikke? Salzburg, det er i Østrig, ikke? Og så Leipzig her, det er i Tyskland. Det er rigtig, rigtig ulækkert. Det er rigtig, rigtig mange spillere, der spiller i den ene og den anden, og frem og tilbage og sådan noget. Det er rigtig ulækkert, at der er nogen, der har flere klubber. Det er virkelig, virkelig klart, ikke? Du ved, igen, det er jo sådan, fodbold, jo mere du graver i det, jo mere ulækkert er det. Og det er også derfor, man skal huske på, at fodbold, det er underholdning, det er ligegyldigt, hvem der vinder. Altså, det er ligegyldigt, om det er United, der vinder triple, eller om det er City. Det ændrer ikke noget i vores liv, du ved. Det gør det jo ikke. Det ændrer jo ikke noget, du ved. Du bor i Danmark, og City vinder the triple, men det er jo ligegyldigt. Det ændrer ikke noget. Du har jo ikke vundet noget. Vel? Altså, du har ikke vundet noget. Vel? Så sport, det er underholdning, ikke? Det kan man lige huske, ikke? Så ja, Liverpool i hvert fald, hvis vi lige glemmer ulækkert, det er Liverpool, okay, de fyrer den af, der var no joke, de giver den gas, Liverpool, ikke? Så her er den i hvert fald, vi skal lige, jeg ved ikke, hvordan man siger det, men Shobos, okay, er personal siger, okay, Shobos, ready for medical attention, okay. Der var den, 22 år, spændende, det skal vi jo se jo. Det skal vi jo se, at de er jo i gang med at revampe den midtbane fuldstændig. Det er ikke noget, McAllister der kommer ind, og nu har vi jo sluppet, og så tror jeg, at sejner en til. Ikke? Midner er jo ude jo. Midner er jo færdig jo. Ikke? Og så Keita, han er også skiftet til, eller jeg har glemt, hvad er. Tror jeg nok. Og så, ja. Og så Thiago skal måske også ud. Ikke? Så ja. Liverpool støder, her vi går i hvert fald, så er der gode nyheder til Liverpool fans. Vi kender ham ikke, men det finder vi ud af i næste sæson. Vi skal nok se mange Liverpool-kampe alligevel. Det bliver vi jo nødt til, desværre jo, ikke? Det bliver vi jo nødt til. Just in, baby. Her er vi, ikke? Hurtigt videre, ikke? Nice har fået en ny træner. Ny head coach. Han er yngre end mig. Jamen, så nikker så meget også yngre mig, og det var sådan en shit, man. Så laver jeg en random video på YouTube, ikke? Hvor de sidder bare og shit træner fra Nice, der ved ikke, hvad er så bagved, ikke? Ja, han er yngre end mig, så ja, ny træner til Leeds. Det er nogle gange, altså jeg har det som, jeg er stadig kun 17, jo. Der ved, sådan er det jo, jeg er kun 17, jo. Det eneste måde, jeg ikke ved, når jeg er 17 på, det er, når man så ser nogen, der er 17, hvordan de også opfører sig, så, du ved, så ved man godt, okay. Okay, jeg er ikke 17, der var med sådan en følelse, ikke?
Herren ved en, kan vi ikke tage os af, vel? Og Jackson har jo signet med, hvad hedder det, med Chelsea. Det ved vi godt, ham skiftet for Villarreal. Det ved vi godt, Chelsea's nye angriber, ikke? Det ved vi godt, ikke? Det ved vi godt. Nu har han bare signet under. Alle dokumenter er signet, men det har vi vist i fucking 14 dage, eller 3 uger, eller hvor meget det er, ikke? Lucas Hernandez har completed sit første lægecheck som ny PSG-spiller. Hurtigt videre. Og ja, så er der det reaktionen. Det reaktionen, ikke? Ja, den løber ud her lige om lidt. Men de fortsætter med at snakke med ham, ikke? Der står ikke rigtig noget her. Der står ikke rigtig noget. Altså, United vil jo gerne signe Onana. Han vil jo gerne signe Onana. What's my name? Ikke? Han vil de gerne signe, ikke? For Inter. Og ja, han tager faktisk uden for en år siden, Onana. Det ved jeg ikke. Fik karantæne for en dopingtest, et eller andet, han misser en dopingtest, eller hvad fanden det var, ikke, jeg tror nok, det var. Så ja, men altså, situationen med det her, det er jo, at de vil gerne tage en UNR, men det kan godt være, at de fortsætter med det her alligevel, hvis de nu ikke kan lykkes at få UNR, fordi Inter vil selvfølgelig have en stor penge for det, men jeg håber ikke, at det her, han fortsætter. Tak til det her, han har været god i United i de 12 år, han har været der, hvor meget det er. Ja, han har været god, han har lavet nogle fuldstændig vanvittige redninger nu. På et tidspunkt har han været verdensklasse. Men han dropper for meget nu. Det gør han, og han er så katastrofal med fødderne, at det er tid til at komme videre. Som sagt, vi siger det altid på kanalen. Han er ikke engang god nok til at komme på, hvad hedder det, det spanske land. Så der er han ikke engang god nok til at komme på. Og det er alle trænerne enige om. Er han ikke god nok til at komme på det spanske land, så det er jo patetisk, at han ikke kan det. Det er jo vanvittigt. Jeg kan forstå, hvis han nu er anden målmand på det spanske land, så de har en gigamis, du ved. En gud første målmand, ikke? Men det er altså Unai Simón, der står og spiller i Bilbao, ikke? Altså, så det går ikke. Tak til De Gea. Fandme lækkert. Ærgerligt, at han ikke har fået en ordentlig klapsalve for det, han har gjort for klubben. Ja, men nu er det tid til at komme videre, ikke? Du ved, når Pep kommer ind, så er der også ind med Ederson, du ved ikke. Klopp kommer ind med Alisson, så videre. Arteta, han kommer ind, ud med Leno, ind med Ramsdale, du ved ikke. Man ligesom får en ordentlig målmand ind, en målmand, som man kan stole på, ikke, som passer til spillestilen, ikke. Og det kræver, han passer ikke til spillestilen mere, vel. Nu skal målmanden også være gode, rigtig gode med fødderne, hvis man skal kunne ramme toppen, og det han er simpelthen, altså han er næsten dårlig at ramme fødderne. Altså det er det niveau, vi er på, ikke. Det er det, ikke? Og så den her, baby, det er nok, det er meget, den har vi sådan set ventet på, den her. Der sker forholdsvis meget, ikke? Bob, officielt, United annoncerer, at både Sabitzer og Weghorst er færdige i klubben. Sabitzer, han kommer tilbage til Bayern München på et forlån, og Weghorst, ja, det vidste vi jo godt, ikke? Altså, jeg kan godt lide Weghorst, det må jeg sige. Jeg synes, han er en lækker mand, men han er bare pissehammer dårlig. Jeg synes, han er lækker mand, Weghorst. Du kan også se her, kroppen er flot. Ja. Okay, det er jo ikke det, men altså, han er lækker mand Weghorst, jeg kan godt lide ham. Jeg vil hellere købe en Weghorst, tror jeg, end for eksempel med Maguire for eksempel, ikke? Det vil jeg klart. Jeg vil også hellere købe en Weghorst, det er Martial for eksempel, ikke? Jeg har aldrig købt Martial, tror jeg, så ja. Ja, men han har selvfølgelig ikke været god nok, og Sabitzer har så åbenbart heller ikke været god nok, synes Ten Hag, så ja. Ellers har de jo købt ham jo, og de ville kunne købe ham for for 20 millioner eller andet, ville de kunne købe ham, ikke? Ja, så jeg har lige en anden ged her i siden, så jeg prøver at krasse den ud, ikke? Så ja, skal det være med. Nå, så ja, Sabitzer og Weghorst, farvel og tak. Det var ærgerligt. Sabitzer, det kunne nok have været rimelig lækkert, det kunne det godt. Men Ten Hag synes ikke, han var nok, så det må vi jo stole på. Vi må stole på, at Ten Hag, han ved mere om fodbold, end jeg gør. Trods alt, det må vi erkende. At jeg sidder fucking og spiser chips hele dagen, og Ten Hag, han ved, hvad han laver forhåbentlig, ikke? Så officielt farvel til Weghorst og Sabitzer. Ja, det er faktisk lidt ærgerligt. Jeg kan faktisk godt lide dem begge to. Det kan jeg godt, men det vigtigste, det er, at United fucking kommer tilbage på sporet, ikke? Det er det vigtigste. Og så er den officielle her, ikke? Loftus-Cheek skifter til Milan for 16 millioner, og så er der nogle add-ons, ikke? Loftus-Cheek skifter over Milan, der sker meget, ikke? Og så Pablo Mari forlader Arsenal og skifter til Monza. Var det ham, der blev stukket ned? Var det det?
Det var måske ikke ham. Jo, det var det. Ja, det var det sgu da. Ja, det var det. Det er rigtigt. Han blev stukket ned på gaden. Så det er godt, han har det godt efter det. Så han har været lånt ud til fra Arsenal til Monza nok. Det er nok det. Det er nok det, ikke? Nej, jeg synes bare, jeg kunne huske noget om det, ikke? Så godt at se, at manden har det godt, og han skifter til Monza. Fint nok, spiller i serie, ikke? Og så er Liverpools tredje målmand, har forlænget kontrakten. Ja. For jeg tror, de har ham det, ham fra Irland, ikke? Jeg har glemt, hvad han hedder. Ham med samme C. Et eller andet, som var en anden målmand i Liverpool, ikke? Så ja, jeg tror, han er tredje målmand. Så han bliver der også næste sæson. Og Kondogbia skifter til Olympique Marseille, det ved vi godt, ikke? Okay. Der sker fandme meget lige nu, shit, men der sker meget. Ikke, altså jeg har læst nyheder i dag, men jeg har ikke læst det lige så intens, som jeg plejer. Umtiti ophæver kontrakten med Barca. Det var fandme på tide. Det er de glade for. Shit, man, Umtiti. Shit, man. Ikke, så ja, han er free agent nu. Godt at se. Godt valg videre i livet. Tak for det, ikke? Og så har Juventus en ny direktør, som hedder et eller andet. Han ligner en rar mand, ikke? Umtiti, farvel og tak. Okay, shit, man, der sker meget, ikke? Og Pulisic vil gerne skifte til Milan. Det vil han gerne. Der er ikke noget, der ændrer sig. Han vil elske en ny erfaring i Italien. Ikke? Chelsea vil gerne 25 millioner, men Milan vil gerne betale mindre. Så det skal vi lige se. Ikke? Og de arbejder også på Jonas Musa Milan. Ikke? RLC. Og RLC det står for Ruben Loftus-Cheek. Så vi lige før. Og ja, det er ham her, der har med at joine til Chelsea, ikke? Angelo Gabriel, ikke? Som skifter Chelsea på en 6-årig kontrakt, men han bliver lånt ud. Og jeg hader låneaftaler, synes det er det at få bolden, ikke? Det er ligegyldigt. Og så den her, der er eksempel, der er en dame med dem her. Det kan vi godt lide, når det ikke er de samme nyheder hele tiden. Vi får faktisk nogle nyheder. Der er noget af det samme, Loftus-Cheek har vi hørt før. Ja, Jackson og så videre. Men vi får noget nyt, den der slapper-site, det var fandme godt. Altså, jeg skulle lige sende videoen, ikke? Og så jeg lige ud af øjenkrogen, ikke? Så det var rigtig lækkert. Bayern confirmer, at både Daley Blind og Cancelo får vel at takke, ikke? Daley Blind, hvis du vidste det, han er gammel United-miss, ikke? Der er Kral var der, ikke? Kunne både spille centerback og venstreback, ikke? Begge to forlader klubben. Cancelo var der på lån fra City, og Daley Blind skiftede fra Ajax. Jeg ved ikke, om han har spillet så meget som en kamp. Jeg tror ikke, det er meget, han har spillet. Vel, så måske vi finder ud af, hvor Cancelo skifter hen. Det bliver spændende. Det gør det. Ej, men altså, der er stadig, husk det nu, i dag er det den 30. Ikke? Der er stadig 2 måneder præcis tilbage af transfervinduet. Prøv at overveje, hvor lækkert det er. Vi skal huske at nyde det her. Vi kommer stadig til at følge med i nok den daglige Romano. Hvad står der Romano? Fordi når transfervinduet lukker, så er det ikke fordi Romano han går på ferie jo. Han er der jo hver eneste dag. Skal vi se, om du får flere følger, ikke? 16,3 mil. Han er der jo, fordi at bare selvom transfervinduet er lukket, så er der stadig, hvad er planen for januar, hvad er planen for næste sommer, ikke? Så er der nye kontrakter, den her kontrakt bliver ikke forlænget, den her kontrakt bliver forlænget osv. Så der er stadig hvor mange nyheder hver dag, der er relevant, også selvom det ikke er sommer eller vinterens transfervindue. Klart sommeren, som lige er nu, det er jo det største transfervindue, men selvom at det lukker, så er der stadig storhed hver evig eneste dag. Det skal vi selvfølgelig følge med i, ikke? Skal jeg selvfølgelig. Ikke? Yunus Musa Dinonek skifter til Milan, ikke? Og Rangers arbejder på en eller anden, det kan vi ikke tage os af, vel? Og her er Nice nye træner, ikke? Og ikke nogen problemer med Jackson dealen, vel? 8-årig aftale, ja, vi har snakket om det ulækre grund til, at den er så lang aftale, det er fordi, at ellers så går det galt med Financial Fair Play, for så kan de kontrakten op i så lang tid, ikke? I hvor meget de betaler, enten til klubben, eller hvor meget de giver ham på et eller andet, der ved ikke, så... Ja, der er et eller andet med det, ikke? Der er et eller andet med det. Jeg kan ikke fortælle præcis detaljerne, men det har noget med Financial Fair Play at gøre. Det der for aftalen ikke er 4 år, det er for den er 8 år. Det er jo 8 år aftalt, slap dig af. Hvad fanden var jeg for 8 år siden, når jeg var 3 år gammel, det ved jeg ikke. Ja, og Joao Felix har liket Romanos Instagram-post med Luis Enrique. Ja, det skal man ikke få meget i. Der stod faktisk også United var interesseret i Joao Felix. Det stod der, men altså Joao Felix, det skal man passe på, han er jo rigtig hyped, men man skal passe på den, fordi at, det er ikke god nok til at det, at du kommer til.
eller så sender de ham ikke på lån til Chelsea. Jo. Det gør de jo ikke. Og Chelsea, jamen, i Chelsea er det kære, så der er det svært ligesom at sige, hvordan er det ligesom, hvordan ligesom han har gjort det, du ved, med Chelsea. Fordi igen, alle har gjort det dårligt for Chelsea, fordi det er så... Det er jo kollektive sammenbrud, der har været i Chelsea, det er klart, ikke? Han startede jo så fedt, vi skal huske, jeg ved ikke, om de kan huske det. Han startede jo i sin første kamp, tror jeg, og så fik han rødt kort, og så fik han... Så havde han en karantæne i 3 eller 4 dage, ikke? Og det var en hel måned, han ikke kunne spille, ikke? For det tror jeg var noget landskampspause eller et eller andet også. Der, ikke? Altså, ja, det var en dårlig start, ikke? Okay, og Chelsea byder på Levi Colwill, ikke? Den første nye kund... Nej, han spiller allerede i Chelsea, eller hvad? Okay. Han spiller allerede i Chelsea, tror jeg. Første nye kontrakt, okay. Ja, han skal lige snakke med Pochettino efter U21 EM. Okay, hurtigt videre. Chelsea, de vil ikke sælge ham. Okay, så er det bare med at forlænge kontrakten. Okay. Og ja, de snakker, United og Onana, de snakker ikke, venter på direkte kontakt med Inter. Så ikke noget med, at den er tæt på eller noget som helst. Vel, de skal finde ud af, hvor mange penge de har. Ikke, så ja, United vil jo gerne have en målmand nu, og så en angriber. Og der er kun en anden angriber, der er kun en angriber lige nu, de har råd til. Og det er Højlund, hvis de skal have en af dem, der er dyre. Vi kan lige gå igennem angriberne igen, hvis du har glemt, hvilke angriber der er på markedet. Det kan man jo godt have glemt, jo ikke? Der er den dyreste, han hedder Mbaps, jeg ved ikke om du kender ham, han er forholdsvis god, han spiller i PSG, ikke? Mbappe er den dyreste, så den næste dyreste, det er Osimhen, ikke, som har fyret den ene arbejde, han er næst dyreste, ikke? Så den tredje dyreste, det er Kane, men de vil ikke sælge Tottenham, ikke? Og så er der den fjerde dyreste, det er Mouni, ikke? Kolo Mouni fra Frankfurt, ikke? Og så er der Højlund, det kan godt være, jeg har glemt en eller anden, ikke? Og så er der Gonzalo Ramos, som også er dyrere end Højlund, ikke? Og så er der så, hvis man skal længere ned, og så er der så Vlahovic, og så videre, og så videre, og så videre, ikke? Så ja, lige nu der er nok Højlund, der er størst, mest sandsynligt, at han skifter til United, hvis de har råd, ikke? Og så er det her, der ham den unge, der har forlænget med Arsenal. Han har fået høj løn for en akademispiller. Han er kun 17, han er kun 18, han er kun 16. Dio bliver signet, når han bliver 17, og det ved jeg så ikke, hvornår det er. Men det ved jeg ikke, hvornår det er. Vel, og her en af Missekat, som skifter til Hyggetrol, ikke? Hyggetrol, det kan vi ikke tage sig af. Quadrado er free agent, så der han kan man hapse, hvis man har lyst. Og så er der en eller anden her, Ilias Akhomach, som kender jeg selvfølgelig ikke. Han forlader Barcelona som free agent, ikke? Og han rammer Villarreal. Aldrig hørt navnet, aldrig hørt, ikke? Carvalho, ikke? Og så Cucurella er ikke på vej til Atletico Madrid, siger hans agent. Ja, det er fake news. Cucurella, han var jo rigtig, rigtig hype sidste år, jo. Det var jo sådan, hvis du har glemt sidste år, hvad der skete med Cucurella, så kan jeg godt lige genopfriske, hvad der var, der skete. Det kan jo godt være, man har glemt. Det kan godt være, man ikke tænker DNA på Cucurella. Men jeg kan godt huske det. Det var jo sådan, at han var på vej til City. Den var næsten færdig til City, og så skiftede han til Chelsea. Det var jo også sådan her, at Ake, han var jo også på vej til Chelsea, og så til sidst blev han alligevel i City, hvis man glemte det sidste år, ikke? Så ja, der sker meget, ikke? Cucurella, det var jo, han var hype, han havde spillet godt for Brighton under, hvad hedder han nu, Graham Potter, ikke? Så ja, ja, det går hurtigt i fodbold. En år er det varmt, og næste år, så lort, du ved, ikke? Ja, det kan vi ikke tage sig af, det der Jussi Mensa, så ved jeg ikke, hvor meget der er her, vel? Okay. Ja, Inter confirmer Skinner forlader klubben, ikke? Han joiner i PSG, ikke? Og ja, det har vi godt vidst siden januar, det har vi godt vidst. Det er også derfor, at Inter, de har købt det Bishek, ikke? Fra AGF, eller hvad han hedder, ikke? For en billig penge, ikke? Så og de har også købt sådan en anden, de har glemt, tror jeg nok. Ja, det har de glemt. Så ja, Skinner, han taber sutten, han rammer gudstatus i Inter, og nu skifter han til PSG. Og hvorfor skifter han til PSG? Kan du gætte det? Okay, kan du gætte det? Fordi at der kan han få højere land, baby. Shit, man, hvor er det dumt. Okay, nå. Ja, og så snakker vi tidligere i dag om Ferran Torres, ikke? Ferran Torres confirmer, han kan ikke vente med at fortsætte i Barcelona. Han er rigtig glad i Barca, og hans plan er at fortsætte i klubben, ikke?
men der er ikke nogen konkrete snakke lige nu om at skifte til Villa lige nu, men der er 2 måneder tilbage, og Xavi er ikke så glad for ham, vel, det er han ikke, vel. Pau Torres rammer medical med Aston Villa. Det spændende tider i Aston Villa-land, det er det altså. Det er det 100%, ikke? Ja, men den lukker de hurtigt, den Liverpool, men det er klart, hvis du gerne vil lukke den jo. Hvis du har penge, og du er klar til at lukke, ikke? Og du er klar til at lukke aftalen, så gør du det. Du ved, så gør det hurtigt, jo. Hvis du har en god forhandler, og du siger, der er en pris, og gerne vil tælle prisen, og det er, hvad det er, du ved, ikke? Du har nogen, der ved, hvad fanden de laver, så går det hurtigt, du ved. Ikke? Hvis jeg rammer nemlig på en, som kommer og bestiller 500 booster, hvis jeg har penge, og det har jeg, jamen, så kan jeg godt gå ind og købe dem. Så kan jeg bare trykke knappen. Så kører vi. Du ved, ikke? Det kan godt gå hurtigt, hvis man har råd, du ved. Men du kan ikke tage 100 år altid, men det kommer som en idiot, du tager 100 år, ikke? Eller det er en barbedier, så klart, så tager lang tid, for der er penge. Bindegag, ligesom tager lang tid, for en ejer, der sælger klubben. For i dag, der er vi altså oppe i, her er nogle beløb, som er fuldstændig grotesk, ikke? Og tager selvfølgelig længere tid, det er klart, fordi så er det stort, ikke? Ja, tak. Ikke? Der er ikke mere. Vi har været igennem det hele. Så tager vi lige den her også, ikke? Hvad så? Og så er der den her, den er så. Ej. Vi snakker jo hele tiden om, jeg skal lige, ja, det er lidt varmt her, ikke? Vi snakker jo hele tiden om, jeg snakker videre, ikke? Vi snakker jo hele tiden om, at lægetjek og så videre. At det, lægetjek, det er jo bare en formalitet, jo. Men det er det jo ikke, fordi at, altså hvis jeg skulle til lægetjek i en klub, så ville de nok, ville nok være meget galt, der ved, ikke? Og Habsbeppe, ikke? Sias skifte til Al-Nassr, det går altså kage, på grund af, at der er noget galt med knæet. Så derfor så kan han jo ikke skifte, og ja, du skal ikke spille fodbold, hvis du er skadet. Hvis du ikke kan, du ved, hvis knæet ikke er 100% optimalt, jo, så skal du ikke spille, jo. Så lige nu skal han ikke skifte hertil. Ja, vi har set det før. Så dealen er off lige nu, det står der i hvert fald her. Det er ikke noget Romano-land, men ja. Ja, det må vi se om er rigtigt. Det lyder rigtigt, ikke? Og så er der den her med, at PSG's tidligere træner, ham her, Christophe Galtier, eller hvad han hedder. Ja, han har ramt racismeheden, ikke? Hvor han var træner for Nice åbenbart, og så har han sendt en e-mail til en eller anden i Nice, hvor han siger, at du har bygget et hold, skabt et hold fuld af, ja, det ved jeg godt, hvad betyder, ikke? Og så er noget racisme mod mod folk her, der ved, ikke? Ja, og så kommer den også her, ikke? Han sviner dem, og de går i måske om fredagen. Ja, okay, han har tabt sorten fuldstændig, ikke? Så ja, han er blevet anholdt, ikke? Han er blevet anholdt i dag sammen med sin søn, ikke? Så ja, han har tabt sorten fuldstændig. Der er racisme, og der nedgør religion. Ja, okay. Han taber sorten, ikke? Hurtigt videre, ikke? Så har man ikke glad for, at de kommer ind med PSG. Han har tabt sorten, ikke? Og Cardiff, og så den her med ham, det var ham her, der faldt ned, jo, der faldt ned og døde jo ham her, ikke, Emiliano Sala, ikke, han faldt ned, det var, jeg tror, det var et eller andet privatfly, eller han så faldt ned og døde, ikke, hvis I kan huske det, så skal Cardiff så betale, det er ikke så vigtigt nu, hvor han faldt ned og døde, så det vil jeg skide på, om de betaler det der, det er ligegyldigt, ikke. Sevilla har en kæmpe gæld, og derfor så er de klar, at hele truppen er til salg, ja, det er det nok ikke, men ja. Hurtigt videre i Sevilla, ikke? De vundet jo Europa League igen, ikke? Lucas Hernandez ved vi godt, ikke? Ja, der er ikke noget nyt med Kane, det er der ikke lige nu. Loftus-Cheek, og her igen. Farvel til Weghorst og Sabitzer. Der er ingen grund til at være sentimental, eller hvad det hedder. Det er bare hurtigt videre. Sådan er det i fodbold. Det er iskoldt, babe. Ja. Hvis du lækker, så er du lækker. Og hvis du ikke lækker, så er det farvel og tak. Sådan er livet, ikke? Sådan er det bare, ikke? Pulisic ved vi godt, Musa ved vi godt, ikke? Og det kræver i gang med at blive gift. Så det er jo vigtigt for ham, at han bliver gang med at blive gift. Lækkert. Men det kan vi ikke give en forfor. Vel, det ligner lige nu, at han ryger ud af klubben. Det gør det, ikke? Og Enric vil gerne have, at Charfelic rammer ham i PSG. Ja, det må vi se på. Han har lige liket den der Instagram-post før, ikke? Så det var meget vigtigt, ikke? Og så, mine damer og herrer, så er der noget lækkert her til Arsenal-fans. Det er altid vigtigt med numrene. Og her, Declan Rice har valgt nummer 41 i Arsenal, står det her. Ligesom han har i West Ham, så jeg kan se på billedet. Så det er hans nummer, åbenbart. Så det fortsætter han med. Nummer i fodbold er ekstremt vigtigt. De energier, der ligger i de numre, det betyder. Det er så vigtigt.
det er den identiteten med nummeret. Nu er der så det mest groteske eksempel, det er selvfølgelig CR7, du ved, Ronaldo, det er meget vigtigt, at han har nummer 7, du ved, men du ved, så det er utrolig vigtigt, du ved, med de numre, man har i fodbold. Der er nogen, der er ligeglade, der er nogen, der taber sutten, for eksempel Bentner, han var ligeglad, han spillede for eksempel i Wolfsburg, så havde nummer 3 op i angrebet, som en ged eller et eller andet, ikke? Men altså, numre betyder rigtig meget for fodbold. Det betyder virkelig, virkelig meget for mig i hvert fald. Det gør det. Det er meget vigtigt for mig, hvilke numre de har og så videre. Det er det. Så ja, det kan man godt gå op i. Det er ikke cringe at gå op i det. Det er lækkerhed at gå op i det. Hvis du går op i, hvilke numre de har og så videre, det er rigtig lækker. Det betyder rigtig meget. Det gør det. Ikke? Ja, nu må vi se, om de er forbudt på Onana i dag. Der er stadig nogle timer tilbage af dagen, ikke? Willian forlader Fulham, ikke? Efter at de ikke var klar til at give ham så mange penge, han vil have. Og han er klar til at skifte på fri transfer til en anden Premier League-klub. Ja, så skal det være et sted, at de vil give ham flere penge. Det må vi så se, om de har. Han var god i Chelsea, Willian. Der var han rigtig god. Der var han lækker, ikke? Men ja, hvor han var henne? Hvor han var henne? Har det ikke været et eller andet lortested henne? Har han ikke det? Har det ikke været et eller andet lortested henne? Ja, okay. Nej, okay. Chelsea. Okay. Chelsea. Ja, Chelsea, der var bare Arsenal. Jeg havde lige glemt at spille i Arsenal. Det har jeg glemt. Og så var jeg her i Brasilien, ikke? Jo, det er Brasilien, ikke? Nej, jeg kan ikke sige det. Og så Fulham. Okay, så han er selvfølgelig også på vej ned. Han er selvfølgelig ikke god nok til brasilianske landshold mere, men okay, han er stadig klar til at fyre den af. Han er stadig klar til at spille lidt, ikke? Chelsea, Arsenal og Fulham. Han giver den gas. Okay, så han er ikke så vigtig mere, vel? Han er ikke så vigtig. Men jeg ved ikke, om der er mere i en screener. Det ser ikke rigtig ud, som om der er så meget. Så er der den her... Hvad? Er Barca, de... Barca, de gerne vil have Romero? Altså, hvor fanden er han spillet? Er det Chelsea? Jeg kan ikke huske, hvor han spiller. Hvor er han spillet? Lad os lige se ham. Er han spillet Chelsea? Jeg synes, jeg kan huske et eller andet. Ja, det er rigtigt. Han har ikke spillet meget. Barca, en kamp for Barca, det vidste jeg fandme ikke. Han spillede Chelsea, Valencia, Stuttgart, og så Southampton har han fyret den af. Okay. Og så Girona, jeg tror faktisk, det er Manchester City, der er den klub her. Det tror jeg faktisk, det er. Girona, så jeg ved ikke, hvad man siger det. Han har aldrig spillet for spanske land, så okay. Ja, så det, ja, det er en Barca måske gerne vil hente, og grunden til, at de gerne vil hente ham, det er fordi, at han er psykotisk billig. Han skal have en eller anden lorteløn, og han skal være trupspiller for Barca. Så skal han være der et år, eller et halvt år, eller et eller andet. Det er noget, man så skal være defensiv midt, et eller andet, andet valg, tredje valg, et eller andet, langt ned af listen. Det må være det, de skal bruge dem til. Det kan ikke være andet. Så der har han det slop og slupper, det ved vi godt. Kubo har sagt nej til et tilbud fra Al-Hilal. Godt, Kubo. Fucking lækkert, ikke? Cannavaro kan være, at blive ny manager i Tyrkiet. Cannavaro vundet Ballon d'Or, ikke? Efter det vandt lige hjemme i 2006 med Italia, ikke? Det er rigtigt, Vabbe. Okay. Ja, hvorfor siger den der på standby? Okay. Nå, ja, okay. Ja, det er ligegyldigt. Det må ikke give det enige. Det synes også, hvor hippe går. Lukaku har sagt nej til store penge i Saudi-Arabien. Det er klart, det er godt, Lukaku. Du er fornuftig mand, ikke? Og så har vi ikke rigtig mere nu, Beppe, men det var også meget. Vi kan også godt lige læse United-nyhederne til allersidst, hvis vi er hurtigt. Jeg prøver ikke at lave videoen længere end en halv time, men altså det sker jo for satan, altså der er jo så meget på programmet. Skal jeg lige finde den, jeg følger? Der er mange forskellige United-sider, men nu følger jeg bare den, altså det bliver ved med. Skal vi se, om der er noget lækkert? Ja, en spiller fra andet hold skiftet til Birmingham. Det er Birmingham, det kan vi ikke tage os af. Det er ikke relevant. Farvel til de her to misser, ikke? Rakina spiller sammen med nogle verdensklassespillere, det er ligegyldigt. Og der er ikke rigtig noget. Marta er tilbage. Nej, det er jo heller ikke vigtigt. Det er jo heller ikke vigtigt viden, vel? Det er det jo ikke, vel? Det er jo ikke rigtig vigtigt viden. Okay, vi har ikke mere. Hvad kan Tonal lave lige nu? Ikke? Det er... Så
tak for Cantona, men vi er videre i livet, ikke? Godt. Vi snakkes ved. Jeg forventer ikke, der kommer mere sindssygt i aften. Det kan godt være, at der gør det. Men ellers så snakker vi ved i morgen. I morgen starter Tour de France og så videre, ikke? Det er ikke sikkert, der kommer to videoer i morgen. Det kan være, der kun kommer én video i morgen. Vi kommer an på, hvordan familiesituationen ser ud. Der er nogle dage, hvor det ser svært ud, så det kan godt være, at hvis man sidder og tænker i morgen, hvor bliver videoen af, så er det fordi, at jeg ikke har mulighed for at lave den. Men jeg skal nok have mulighed for at lave den på et tidspunkt i morgen, men hvis den står på farmand hele dagen, det tror jeg faktisk, den står på farmands skråstreg Tour de France, det meste af dagen i morgen. Så derfor så gør videoen ikke kommer. Det kan også være planen bliver ændret, så der er mulighed for, at videoen kommer, men bare hvis man ved, hvis man undrer sig over, hvorfor der ikke kommer video, så er det derfor. Men der kommer i hvert fald en video. Ja, det er 100%, ikke? Men jeg kan godt lide at lave to, ikke? Så ja, hvis man undrer sig over, hvorfor videoen ikke kommer, så er det fordi, der står på farmandhed, ikke? Goddags, vi ses på klippen. Liverpool har signet ham der slupperslipper. Ja, vi skal finde ud af, hvordan man siger det. Jeg ved fandme ikke, hvordan man siger det, okay? Jeg ved det ikke. Vi lærer det. Vi skal nok lære det, ikke? Hej.